Hej, jeg vil vise jer, hvordan man kan folde sin egen papirspose. Og det er et eksempel på en færdigfoldet papirspose. Som udgangspunkt har jeg et helt stykke A4-ark, og sørger for, at der er printet et eller andet flot motiv på. Først så vil jeg folde bunden, og det gør jeg her. Jeg bruger som udgangspunkt at lave nogle skarpe markeringer, hvor jeg sørger for, at hjørnerne rammer hinanden hernede. Så laver jeg en skarp fold ned i det, der senere skal blive bunden. Så folder jeg hen over midten der, sådan en godt en halv centimeter henover, sørger for, at siderne er parallelle her. Laver en skarp fold i det, der senere skal blive siden af posen. Vender jeg om, gør tilsvarende i den modsatte side, lidt hen over midten, knap en centimeter, godt en halv centimeter, parallelle sider og en skarp fold herude til det, der bliver siden. Nu begynder jeg at folde bunden mere præcist. Og her der folder jeg igen, så jeg kan se, at jeg har mit mærke herude, og jeg går en halv centimeter ind over, hvor det er foldet der, og folder de her to sider, så de bliver parallelle igen. Laver en skarp fold her, op til det punkt, vender om her, og laver en skarp fold igen. På den måde er jeg sikker på, at de to foldninger herude bliver helt parallelle. Vender jeg om, gør det tilsvarende i den modsatte side. Sådan her, lidt ind over midten der, de to sider der, parallelle. Skarp fold, det første stykke op her, vender over der, går det ind i hjørnet, sådan her, og folder. Godt. Det jeg gør, det er, at jeg limer posen sammen i ryggen, folder det ud sådan her, lægger det sammen, tager en limstift, og lige giver den en, kunne også være noget almindelig lim, men lige giver den her i kanten, så den kan holde der. Og nogle gange skal det lige have tid at tørre lidt, men det får det ikke lige nu. Her kan I se posen, foldningen her til bunden, og det er så den, jeg arbejder videre med nu. Folder ind her, ligesom får det til nærmest at falde i hak af sig selv. Folder hjørnerne der, folder hjørnerne. Sådan der. Folder de to spidser ind til midten af bunden. Sådan her. Lidt limstift igen. Sådan der. Folder det sammen. Så kan jeg godt lige at sætte sådan en lille firkant på, der er klippet med takkesaks i forvejen. Det sætter jeg på her. Holder bunden. Og ligner det sådan en gammeldags købmandspose, synes jeg. Og så synes jeg også, det bliver flot, hvis posen lige bliver afsluttet heroppe i kanten med en takkeklipning. Sådan her. Så er der den fineste pose til at bruge til gaveemballage, eller hvad det nu skulle være. Jeg håber, I kunne bruge præsentationen af det.